Ja, så mit eksamensspørgsmål lyder: redegør for B- og T-cellers opgaver og sammenlign de to cellers receptorer. Hvorfor er det smart at have to forskellige slags receptorer? Så til at starte med, så vil jeg lige hurtigt redegøre for B- og T-cellers opgaver i forhold til immunsystemet. Både B- og T-celler er en del af det, vi kalder det specifikke immunsystem. Og hvis vi starter med B-celler, så kan man ligesom opdele dem i flere kategorier. Der er det, man kalder plasmaceller, som udskiller antistoffer. Og så er der B-huskeceller, som ja, sjovt nok også, som det de hedder. De husker ligesom de her specifikke antigener til ja, eventuelt næste gang, at de her antigener de bliver fundet i kroppen. Og så har vi så de her T-celler, som har nogenlunde de samme opgaver, dog lidt forskellige stadig. Til at starte med, så er der det, man kalder T-hjælpeceller, som aktiverer makrofager og de her B-celler, jeg lige snakkede om. Og så det, de har til fælles med B-celler, det er, at de her T-celler, de også kan opdeles i T-huskeceller, som sjovt nok gør det samme som B-huskeceller. Og så har vi til sidst det, man kalder T-dræberceller. Og de her T-dræberceller, de går ind, og så dræber de virusinficerede celler. Og det er ligesom, ja, specielt for dem. Noget andet, der også ligesom gør de her to celletyper forskellige, det er deres levetid. Vores B-celler her, de lever kun i 2-3 dage, hvorimod T-hjælpeceller, de kan leve stort set hele vores liv, og ja, er på den måde lidt mere effektiv til ligesom at huske de her antigener. Så kan vi snakke om begge de her receptorer. Så vi kan se ud fra figuren her, at begge receptorer, jamen de befinder sig i cellemembranen i de to forskellige celler. Det kan vi se via den her transmembran del, som de begge har. Desuden så bliver det ligesom holdt fast, kan man sige, af disulfidbindinger. I B-celler er der 3, og i T-celler er der kun 1, og det har jo noget at gøre med størrelsen og sådan lidt. Desuden så har de begge en konstant del, og så er den her variable del, som ligesom afhænger af, hvilket antigen de her receptorer de skal bindes til. Og det er sådan, at hver B-celle og hver T-celle har kun én specifik receptor. Så det er ikke fordi, at de her B- og T-celler, de sidder med en masse forskellige receptorer. De har kun én specifik. Til gengæld findes der så mange B- og T-celler i vores kroppe, så der er stadigvæk rigeligt af receptorer til at kunne tage sig af alle de forskellige antigener, der kommer ind i vores krop. Ja, så kan vi så snakke om opbygningen af de to cellereceptorer. Så B-cellereceptoren, den minder lidt om det antistof, vi kalder IgM, bortset fra, at det her det er en monomer, hvor at IgM er en pentamer i stedet for. Det vil altså sige, at der er 10 af de her receptorer. Og så har vi de her T-cellereceptorer, som er noget omkring det, man kalder immunoglobuliner, tror jeg, at man udtaler det, som er som ser nogenlunde lige sådan ud, bortset fra at de her cellereceptorer, de har kun ét bindingssted. Og de her T-cellereceptorer, de er lavet på sådan en specifik måde, sådan, så de kan gå ind, og så kan de opdage antigener fra fremmede proteiner eller patogener, som så er kommet ind i en værtscelle. Det vil altså sige, at de her de er lavet til, som vi også snakkede før, til at kunne gå ind og så dræbe selve værtscellen, hvorimod B-cellereceptorer, de er lavet til at kunne angribe antigener uden for cellen. Og det er altså det der gør de her to typer cellereceptorer smarte, fordi at så kan man ligesom sikre sig på den bedst mulige måde,
at ligesom få dræbt de her antigener ved både at have noget, der kan dræbe det udenom cellen, men også det, der kan dræbe det inde i cellen. Og det er ligesom den bedste måde at kunne forsvare sig selv på. Ja, så det var, hvordan jeg vil svare på dette fremragende eksamensspørgsmål.